Nu skal du lære lidt om tomme pladser i en tekst. Læseren skal bruge fantasien til at danne sammenhæng og få teksten til at give mening. Vi har lige lavet et eksempel på at tænke videre selv. På billedet og i teksten bliver du nødt til at danne et billede om, hvor vi er henne. De tomme pladser i en tekst minder på en måde om blanke billeder, som læseren selv skal udfylde med indhold og mening og bruge fantasien. Forfatteren skriver med vilje ikke al viden om personerne eller tingene, fordi forfatteren vil have, at vi selv tænker videre. Så det er du nødt til at gøre, og lave historien blive måske en bedre tekst. Vi håber, du bliver lidt klogere på udfyldningen af tomme pladser. Hej hej!